mindst katastrofefilmene. Verden blev bedraget af et reklamebureau og en pige. Tårer og ord om Irak var i seneste er der med til at bane vejen for Golfkrigen. Se, hvordan reklamebureauer også kan sælge meninger i Reklamen går i krig. Og så skal vi for anden gang ud og køre med de skøre. En ørkensjagt betaler, senere blander mafiaen sig. Så det ulovlige cannonball-løb tværs over USA bliver endnu mere vanvittigt end før. Oplev en ung udgave af Burt Reynolds på den rette side af loven. I en klassisk krimiserie som den kompromilløse detektiv Dan August. William Hurt og Kathleen Turner. Han bliver erotisk besat af hende. Sammen planlægger de det perfekte mord på hendes mand. Men er hun til at stole på? Thrilleren Høj Puls. En af fire William Hurt-film. Fremmede forhold. En ny serie om livet i de diplomatiske cirkler. Følg ambassadepersonales diskrete overklasseliv, hvor immuniteten dog langt fra beskytter mod risikable kærlighedseventyr. Beskyttelse er også mere påkrævet med hold fra højt at flyve slår til igen. Leslie Nielsen har høj pistolføring og sørger for, at selveste dronning Elisabeth undslipper et attentat på en måde, hun bestemt aldrig havde drømt om. Og det er nok ikke ramt helt ved siden af, at Leslie Nielsen ikke er til at skyde igennem, når han i en ny parodi på krimiserier for første gang serverer høj knibbelsuppe. Tom Hanks tror ikke sine egne øjne. Han er kommet til polterabenden for viderekommende. Men han er lærenem, og snart mindst lige så løsluppen som alle de andre. Løsluppen er der til gengæld ikke tid til at være, når man vil være topbokser, og det vil Sylvester Stallone i Rocky 2. Lørdag den 1. højt at flyve. Mandag den 10. reklamen går i krig. Lørdag den 15. ud at køre med de skøre nummer 2. Og samme aften den unge Burt Reynolds i krimiserien Dan August. Søndag den 16. thrilleren Høj Puls. Mandag den 17. begynder diplomatserien Fremmede Forhold. Samme aften Leslie Nielsen i Høj Pistolføring. Og dagen efter den 18. i Høj Knibbelsuppe. Mandag den 24. med Tom Hanks til Polterabend for viderekommende. Og fredag den 28. Sylvester Stallone i Rocky 2. Det er august på TV2.